Hej, jeg hedder Morten E. Pedersen. Jeg er personlig træner og livsstilscoach og konkurrencebodybuilder. Og i dag vil jeg tage med rundt og vise, hvordan jeg træner bryst, skulder og triceps. Og det jeg træner, det er skrevet ned i bogen her, hvor jeg starter på en bestemt måde og slutter på en anden bestemt måde. Og i dag slutter jeg af med lidt poseringer inde i salen, fordi det er en del af min træning det næste år. Det er egentlig at blive rutineret i poseringer til konkurrencebrug. Bænkpres her, det er en øvelse for masse. Det er en basisøvelse, hvor du bruger flere led og løfter tungt. Så lige nu der kører jeg den med 8 gentagelser, hvor det skal være hårdt til sidst. Så basisøvelsen for at få muskelmasse på, det er den her. Skråpres her, det er egentlig også lidt en basisøvelse, som jeg kører med dumbbells, altså håndvægte. Og det er egentlig for at ramme øverste del af brystet. Og øverste del af brystet, det får lidt mere fokus her, for der vil jeg gerne have mere masse på. Så der laver den med dumbbells løsevægte. Kæbecross heroppe, det er egentlig en isolationsøvelse, hvor jeg kører den for at få stræk i musklen. En muskel for vokser også af at få stræk, kan man så sige. Det er ikke en, jeg laver normalt, men jeg har valgt at køre den her den næste års tid for at se, hvad stræk betyder. Så jeg kører rigtig langt ud og strækker ud og klemmer rigtig meget sammen. Men også lidt om det, jeg laver til min posering til sidst. Så det er en ny øvelse, jeg egentlig ikke har kørt ret meget, men som jeg vælger nu på grund af strækket. Skulderpres, som jeg laver her, også basisøvelse, kører over 2 led. Det er simpelthen for at få mere masse på forreste del og midterste del af skulderen. Jeg kører kun én øvelse i det her program, for ikke at bruge for meget tid på det. Så fokus på masse, så jeg ser stå ud på scenen. Push down her er egentlig lidt min basisøvelse i triceps. Det er egentlig rigtig godt kan lide at lave og kan mærke rigtig godt. Så nogle gange der er der også spørgsmål om at finde øvelser, man virkelig kan mærke det går i. Og det kan jeg den her, så jeg kan løfte tungt og snyde lidt. Så en form for basisøvelse for min triceps til masse. Triceps jeg laver her, det er egentlig mere en isolationsøvelse, og den slutter jeg af med, det er for at få lidt pump i musklen og få en markeret triceps. Så egentlig ikke noget jeg laver normalt, men jeg har sat den på nu for at få rigtig meget pump i den aller sidste øvelse jeg laver. Jeg slutter min træning af nu med posering. Det er også noget relativt nyt, men det er fordi jeg regner med at konkurrere igen næste år. Posering, det er også en stor del af træningen som konkurrencebodybuilder, det vil sige, at det skal blive rutine. Og man kan se, for hver eneste runde, man står og laver den nede, så bliver musklerne mere markeret. Det vil sige, at man træner dem også i at blive spændt på den rigtige måde. Og man skal kunne det i søvne. Man skal lave det rigtig mange gange, for at det ser perfekt ud. Det skal se nemt ud på scenen som et piece of cake. Og i virkeligheden, så er det nok noget af det allerhårdeste. Man risikerer at få kramper, og det går stærkt, og man skal finde stilling med det samme. Og man skal spænde alle muskler i hele kroppen på et splitsekund, kan man sige. Så det er fremover en stor del af min træning det næste år for at perfektionere nogle ting, så jeg kan klare mig i selskab med Danmarks bedste bodybuilder, kan man sige. Så poseringen, stor del af træning hver dag fremover de næste 365 dage.